ensomhed for mig ville det jo nok være, at der er ikke nogen, der gider komme i kontakt med mig, men alle bare efterlader mig i baggrunden. Ligesom visse personer nu har kørt igennem mit liv. Føler ikke, man har noget at lave. Det er sådan den der ensomlige følelse. Ja. This is a newsome feeling when you are so close. The emptiness just flies away. You console all. Man har altid den dårlige dag måske, og så har man det ikke så godt. The time, right now. We feel the night is up. Ofte føler du dig helt alene. Generelt dagligt. Ofte føler jeg mig adskilt, isoleret. Som sagt, ikke særlig tit. Måske nogle få gange, hvis jeg er derhjemme, og jeg er den eneste derhjemme, jeg kommer tilbage. Det er hjernedødt. Altså, jeg har altid fået meget opmærksomhed af familie og venner, og jeg har også følt, at hvis jeg ville være alene, så har de respekteret det, og derfor får man jo følelsen af, at okay, så er man måske ikke helt ligegyldig. Aldrig. Man er aldrig helt ligegyldig, vil jeg sige. Det er ret sjældent, og det ville være ret ærgerligt, hvis man havde den følelse, at andre synes, at man er ligegyldig.